Halløj og velkommen til en lidt anderledes video herinde på min YouTube kanal. Jeg kan normalt godt lide at kigge på sådan nogle do-it-yourself videoer, gør det selv videoer, hvor man kan lave et eller andet, der normalt koster mange penge til billige penge. Normalt så laver jeg ikke de her ting, men den her gang, da jeg så det her projekt, så kunne jeg simpelthen ikke lade være. I kan høre, det larmer lidt bagved mig lige nu her. Jeg er simpelthen i gang med, skal se her, at bygge det, man kalder for et hot tub. Lige nu er det i gang med at komme vand heri. Som kører ud en slange her, som er meget, meget varmt. Chok, så jeg skal faktisk lige skrue det op, kan jeg mærke. Men ja, det er meget, meget varmt, det vand, der kommer ud her. Der kommer det igen, super. Så jeg er i gang med at fylde det her kar op. Kar her, det er lavet af 5 døre. Som vi har. Vi har, man kan sige, en dør her, en dør på den anden side, en dør i bunden, og så en halv dør i hver side. Som danner det her kæmpe kar. Så har vi en billig præsending fra Harald Nyborg til, jeg tror, 60 kroner. Og så er det simpelthen bare med at fylde vand i den her. Normalt, hvis du prøver vand sådan i her, ja, du kan godt se, at det ryger lidt der. Det er fint varmt. Normalt, hvis du bare prøver vand sådan her, så bliver det sådan rimelig koldt, ikke? Lidt fra haveslangen. Det jeg gør, det har man en haveslange, der kører her. Så kører den hen her. Bum, ind i en pumpe. Ind i den her pumpe, der bliver det så kørt ud igen. Kører ind her. Så kører det ud her. Her der er så en stopper på, som sørger for, at vandet ikke kører for hurtigt. Så kører det via den slange her rundt. Ind i en balje med kul. Som med kobberrør. Så vandet kører igennem kobberrøret her, bliver varmet op. Kører hen her. Kører ud. Og ryger herned i dejligt varmt. Som I kan se, så ryger det faktisk lige nu her fra mit hot tub. Så det vil sige, at den laver dejligt varmt vand for mig hernede, som jeg kan sidde i, når det engang er fyldt op. Meningen er så, at man kan sige, at man fylder det op første gang. Når så man har fyldt det op en gang, så tager man altså ikke, og man kan sige, proppe nyt vand i en gang til. Men så tager man simpelthen, vi kan se, her der har vi vandet, der kommer direkte fra en vandslange. Så i stedet for at tage det direkte fra en vandslange, så smider jeg den slange op i karret, så den hiver vand ud fra karret, over i pumpen, ind i bålet og tilbage heri. Lige nu, der kan jeg ikke gøre så højt tryk på, for ellers er vandet ikke varmt, når det kommer ud. Og det er fordi, at jeg mister en masse varme i den her konstruktion. Der er simpelthen ikke nok varme at drikke. Jeg mangler noget over og så videre for at bibeholde varmen, sådan at det er rigtig, rigtig fedt. Eller ikke, sådan det bliver nemt. Meget, meget varmere. Så det jeg har i tankerne lige pt, det er, at jeg skal ud og have fat i en gammel brændeovn. Jeg kan se det på den blå avis, at andre steder kan få dem til omkring mellem 2 til 500 kroner for en gammel, fin, brugt brændeovn. Og så skal jeg køre den her køgle igennem brændeovnen i stedet for, sådan at det kommer til at se rigtig godt. For det første bliver det pænere, den der skide spand der, og for det andet så kommer det til at give en helt del mere varme til kobberrør, så jeg kører vandet hurtigere og hurtigere varme den her hot tub op. Så forhåbentlig til vinter, eller en anden dag, han har sagt nu her senere, når jeg får det hele op at køre, så kommer der en video frem, hvor at jeg sidder i mit hot tub til meget, meget små penge. Alt sammen med brændeovnen, så regner jeg med, at det cirka kommer til at koste mig 1000. Og det er ikke galt, ja, det er ikke noget, man skal ud og købe et, så skal du op i, hvad skal du op i minimum en 12.000 eller noget i den stil. Det kan godt være, at det ikke er helt lige så pænt, men det fungerer lige så godt. Og det er ligesom det vigtigste, kan man sige. Så, men det her det var part 1, og forhåbentlig så i part 2, så ser du mig i badebukser ind i hottoppen, og det bliver rigtig godt. Så men jeg skal ud og finde brændeovnen først, og lidt forskellige ting, og lege her og der, så. Men jeg håber, det bliver godt. Det bliver det. Så, men yes. Lille tip til, hvordan man hurtigt, eller ikke hurtigt, men hvordan man nemt kan lave en hot tub billigt og til nærmest ingen penge.
Så det var noget, jeg blev inspireret af selv, og det tænker jeg, at det kunne være, at I også ville blive inspireret af det. Så. Men kan I have det godt, og vi ses. Hej hej.